En ting, jeg altid har i mit køleskab, det er æg. Og i dag vil jeg lave sådan en æggesalat, som er meget, meget delikat, fordi den bliver virkelig, virkelig fint blendet og får nærmest sådan en mayonnaise-agtig konsistens. Jeg starter med at putte 5 hårdkogte æg op i blenderen, lidt mælk i, æblecideredike og lidt salt og peber. Så er den simpelthen færdig, og den har nærmest sådan en meget, meget tyk bearnaise-konsistens. Så er der dejlig æggemus, og som sagt, så kan man både bruge den som normal æggesalat, men også i sandwich eller ja, som dip på en gulerod.